Vi har Simon her, som skal nævne 5 dyr på 10 sekunder. Kan du det, Simon? Ja. Jeg har taget min lykkelejder med i dag. Ja. Okay, skal vi starte sådan? Ja. 1, 2, 3. Alfons! Analerne! Kode Jens! Alf! Grønskolding! Og hele mere. Simon, det var for langsomt, jo. Nå, nu ved jeg glemmer til en lejlighed. Albatros. Rødspætte. Hængebusvin. Rødhætte. Nej, det er en jule. Har du hårlak? Det har jeg ikke. Har du ikke hårlak? Nej. Så kan jeg desværre ikke. Nå? Vi skal have hårlak. Jamen, jeg synes ikke, du har så meget hår. Nej. Men jeg skal have hårlak. Ja, okay. Så må du hygge dig lidt med lighteren der. Den skal... Jeg har en slavelejder. Ja, det går jeg på 5 sekunder. Albatros. Hængebusvin. Rødhætte. Rødspætte. Græsmusvin. Tissemund. Jamen, hold da kæft, Simon. Det tager vi en klap, ikke? Tag en klap, Simon. Jamen, det var godt.